Den kører i en helt anden bane. Jeg kaster den ind. Er du fandme nu? Okay. Jeg skal bare lige sådan... Jeg tror, jeg kaster sådan... Du er klar, når den kommer. Ja, altså tænk bare. Se mig ind. Så prøv at kaste den lige så højt op. Nu kommer den. Fuck, hvor det sejler. Prøv lige igen. Okay. Shit, det er skidt. Jeg tror ikke, det er længere op, hvis jeg skal... Ja, det tror jeg måske nok, det var lidt ret i. Jeg må lige... Jeg synes, den skal være lidt blød. Nå, men det... De skal jo ligesom... Nu ved jeg hvorfor, når det er, det ligner, at de bare kaster dem op, det er fordi, de holder garanteret den her ret tæt. Og så... Så du ikke skal bruge så lang tid på det der, måske. Og den kommer lige om lidt. Hvor er det morsomt.